Jamen, jeg har lige fået stjålet min cykel. I hvert fald, så kan jeg ikke finde den. Faktisk har over halvdelen af alle danskere stået i samme situation som Ditte Nielsen. Og den stod lige her. En hvid cykel, som jeg ikke kan se lige nu. Hver syvende minut får en dansker i gennemsnit stjålet sin cykel. Det viser en undersøgelse fra Danmarks Statistik. Og hver tredje dansker har fået stjålet cyklen mere end én gang. Tre, tror jeg, eller sådan noget. To gange. Kun en enkelt. Men der er råd for, hvad man selv kan gøre for ikke at få stjålet sin cykel. Man skal blandt andet tænke over, hvilken lås man har. Det mener Andreas Otto, butikschef i Cyklistforbundet. Det er jo vigtigt, at man får købt sig en ordentlig lås, og gerne en forsikringsgodkendt lås. Og det kan man spørge sin cykelhandler om, når man køber den. En god idé er også at købe en lås, som kan låses rundt om noget. Og når man har købt den rigtige lås, er det vigtigt at tænke på, hvor og hvornår man efterlader sin cykel. Det mener Lene Rasmussen, skadeschef i Gjensidig Forsikring. Den største sandsynlighed for at få stjålet sin cykel, det er, hvis man efterlader den på stationer og lignende steder, altså hvor der færdes mange mennesker. Så det er der, der er den største risiko, og specielt hvis man efterlader den om natten også. Det er ifølge Lene Rasmussen vigtigt at tænke sig godt om, før man bruger mange penge på en ny dyr cykel. Specielt kommer der også flere og flere dyre cykler, fordi det er blevet moderne og en del af folks motion at cykle. Så vi ser jo mere og mere stigning i de dyre cykeltyverier også. Danskerne har også selv mange idéer til, hvordan man kan undgå cykeltyverierne. Altså der findes for eksempel her, tror jeg, at man kan få sin cykel ned i et rum og sådan noget. Det er for eksempel et mulighed. Folk skal lade være med at stille den på offentlige stationer. Jeg synes, det er en god idé med de her cykelstativer. Det tror jeg hjælper lidt. Selvom de fleste er enige i, at cykeltyverier bør stoppes, er opklaringsprocenten på cykeltyverier i Danmark under 0,5%. Ifølge Andreas Otto tager politiet ikke problemet seriøst nok. Det virker som om, de lidt har givet op. Fordi at jamen, du melder din cykel stjålet, og så jamen, okay, fint, så bliver jeg registreret ved det, og så tager man kontakt til sit forsikringsselskab, og de behøver ikke engang at se nogen papirer eller noget. De udbetaler bare den forsikringssum, det nu skal være. Men for Ditte Nielsen er der kun én ting at gøre nu, hvor hendes cykel er blevet stjålet. Jeg må tage det offentligt.